Leute, zusammen, aber jetzt Video. Ja, ich soll Inbox Globus, aber ich hab Batman mit meinem Mod. Ja. Wir verschaffen uns Ding, die sind süß, die wir verlagern. Ja, oder hab ich nicht. Ich sehe ja Full EV. Mit voll, ich werde voll selbst werden. Und so, da Points zu und Finzi hat Muli. Das ist ein gutes Ding. So wie die Gaps. Dann hat ich schon ein Lied ab. Also, es gibt hier selten dasselbe gehen, selbst wenn wir fern und so wie die Kollegen hinzuhören. Sehr. So, den Wein mit uns. Wenn ja. Ich denke. Da habe ich simpelthen für Lotte und Leonel her, Batman. Der hol. Ja, ich habe schon Robin interessiert mit Bedrock, så vi satte ikke sagde mine var ned, fordi... Ja, lad mig sige, jeg har Richard lidt, da jeg kom til at mine var ned, blandt andet, og sådan. Ja. Vi kommer til at lave en kaktusvarm her. Der går helt vejen op, og så har vi sætter vi Hovers, og vi har... jeg har i hvert fald fået... Nakke nogen, der havde jern, og jeg har fået... Der er noget gadget jern, sådan der. Den her kiste... Ja, der... Ja. Yes, vi skal lige have købt noget sand og noget kaktus, så jeg tænker bare lige, vi cutter til, at vi lige finder det. Gør vi? Så vi ses lige om lidt. Sådan der. Så har vi i hvert fald fundet en af tingene, vi skal... Hvad hedder jeg? Okay, vi skal have punch og shoot. Nej, det... Der er ikke punch første gang, men... Jeg har været heroppe i gang før, og der var det i hvert fald der, hvor... Jeg kan ikke huske, om det er sand eller kaktus, man skulle købe det. Jeg tror, det var sand. Hvor du hen? Se, se. Ja, det er sand. Et stykke sand koster 50.000. okay, det er dyrt. Det vil så sige 3,2 millioner for en stack. Ja, jeg har 1,5. 320. For at købe en stack. Ja, det er 3,2 millioner. Hvor er det på? Okay. Skal vi lige snakke om her? Mig? Nej, en smik. Der er det han så. Skal vi lige cut, så vi lige finder ud af, hvad vi gør? Ja, lad os lige gøre det. Ja, 2 sekunder. Yes, så er der lige en, jeg spurgte, om jeg kunne få noget sand af nogen, og så var der en, der sagde, at vi skulle give 3 stacks. Det er altså, det vil så lige sige 10 millioner, cirka. Og det her var okay. En, vi kan lige skrive, hvor er du? Han er ikke donator. Nå, okay. Han er ikke donator. Der er nogle ting, men det er helt sindssygt, at en stack sand koster 3,2 millioner. Ja, det er pænt dyrt. Ja, skal vi skrive? Skal vi lige cut til, at vi har henvendt om Batman? Lad os gøre det. Okay, et spørgsmål, han står deroppe. Det kan være, at vi kan give ham nogle ting senere hen. Ja. Okay. Et spørgsmål, jeg er her. Ja. Okay, vi skal... der var sådan, der sagde, at give 5 stacks. Skal vi se, om et spørgsmål har noget? Vi skal have ham der et smik væk i hvert fald. Et spørgsmål... Hvis vi bare dropper det her. Okay, nej, ikke drop det her, måske. Kom herud. Okay, hvis vi får ham der væk i hvert fald. Ham skal nok nok om det. Okay, drop her ned. Ej, jeg blev så godt skuddet. Ja, nice. Godt. Han dør, det der. S-button. Okay, nu er han væk. Kom nu. Sådan nu. Jeg nakker ham ikke. Jeg skal ikke bare lige cut til, vi har fået sandet sådan. Jeg tror, det kommer til så lang tid. Fik lige sand af et smik, det kører. Han gav 60 stykker. Det er jo lige 150.000. Og i første sammen står bare her, og han vil også give lidt. Lad os se, hvor meget han har. What? Hvor meget? Hvad? Væk. 3 stacks. Og Blue Hotlet. Han har 2 stykker til, så. Ja, det er helt en spørgsmål, i hvert fald. Jeg tror, vi skal prøve... Skal vi godt til, at vi lige får lidt mere sand? I hvert fald. Så jeg siger, eller... Jeg kan måske også lige købe for resten af mine penge, egentlig. Ja, jeg skal ikke gøre det. Hvor mange penge har du, Batman? 1,5. Jeg kan bare købe 1,3. Nej, bare køb for det hele. Bare shift. Godt. Og så slå på det. Det er fordi, jeg tænker på. Og så prop det, du har. Godt. Så er vi oppe på næsten 5 stacks. Vi kan holde til, vi har lidt mere. 2 sekunder. Så er vi hen i sand igen i hvert fald. Og ja, det bliver jo lige til der sand. Jeg tænker, at vi har en masse, vi kan sælge i hvert fald. Der tænker jeg nok også, der kan komme lidt ud af. Jeg lægger lige sådan der, så kan du lige tage det og lægge det hen i den rigtige case. Har vi en masse reed i hvert fald, som vi lige får lavet om.
Ja. Og lige det sidste der. Der fik vi lige lavet for mange 6 brødre her. Masse 6 i hvert fald. Så har vi også noget brød her. Og noget brød her. Og så tager jeg til kaktus. Tager du resten, papa? Ja. Alle kaktuser. Super. Og så skal vi bare lige finde BM. Skal vi ikke til, at vi finder det, for jeg har faktisk ingen eneste over, hvor det er. Hvor er BM? Okay, det kan være, at de der kan hjælpe os. Ja, det tror jeg. Ja, ja. Skal man stå her? Eller hvad? Nej, det kan være, der var... Det kunne være, der lige kom sådan en hånd ud, jeg kan se. Jeg kan huske, jeg var med til at sådan, hjælpe med at lave det. Den tidens morgen. Eller, jeg så på i hvert fald, hvis jeg sådan. Nå, der. Okay, der var fandme mod herhenne. Det skal jeg på dig. Ja. Okay, det er her, ja. Okay, lad mig sælge det hele, okay? Ja. Okay, her der kan man købe kaktus også. En koster 5.000. Jeg ved, at vi kan få noget måske der. Okay, prøv. Tag lige selv, ja. Okay, men der er en hoved. Hvad? Der er en hoved. Ja. Okay, der kom lige kort der, fordi der er en, der kom ind på værelse. Men jeg tænker, at vi lige får så resten og prøve det også. Er det også bare mig? Jo, det skal. Okay, og ham der flere tager, der har normalt kaktus. Så skal vi lige ja tak. Okay, kan du tro, at det der andet kaktus, som er bare med? Ja. Okay, vi nakker alt, der kommer ind af ham. Nej. Det jeg har ikke plads til den sidste stik. Bare man tager det dog. Nå. Ham der er til bunden. Han tog noget, han der. Nej, sorry. Tror du tog det. Okay, Karthus, det er ret sikker på det her, Bermann. Nej, men jeg har lige kigget der. Har du? Okay, hvor er mit hoved, ser du? Herovre. Åh ja, der er der et smukt hoved der. Kaktus. Det her noget. Ja, bare drop til mig. Drop til mig, for mig. Okay, det her, det giver... Åh, det giver gode penge der. Næsten 40.000 for en stack. Okay, yes. Skal vi købe noget mere sådan, tænker du på mig? Skal vi købe noget kaktus også? Jamen, det fanger der først, det han giver mig. Vi skal se om flere så gav du kaktus. Gav du kaktus. Okay, jeg sidder fast for mig. Hvad var det? Det er okay, skal vi bare lige kort til at se. Ja. Vi kan bare lige til, at vi lige får det. Okay, vi får lige lidt kaktus og flere så super fedt. Og vi har lige taget skoene af for ham. Sådan, så vi ikke lige kridser, eller hvad man siger. Og vi skal skrive tak, men også sindssygt. Okay, hvad tager vi her? Batman, hvad siger først om, hvis du rører den? Ja, okay. Lad mig skrive forkert. Ja, nå. Der var ikke mere, hvad? Nej. Ja, vi kolder lidt til, at vi er herinde i hytten, og vi er i gang med at lave farm. Okay, vi får lige en fight mod Batman. Okay, lad os lige el Batman. Ej, Batman. Jeg har 10 på mig, som jeg kan tilsmål. Okay, vi kan bare lige tage nyden. Der var jo bare lige for hyggens skyld, det der. Vi ses så heller det om lidt. Så er vi lige op igen, for jeg tænker lige, vi skal have en slags sand. Eller lige lidt sand mere i hvert fald. Da det kunne være super duper, for vi lige kunne få lidt lidt mere. Ja. Og hvis vi havde mig og Batman lige lave noget i en hop, så kan vi da godt finde noget af det, kan vi ikke, Batman? Jo, det kan vi da sagtens. Fordi vi ved jo altid godt, hvem der vinder. Mig. Ja. Nå, men jeg tænker lige, vi laver en timelapse af, at vi får bygget vores kraftfarm, som kommer lige her.
Godt, så har vi i hvert fald lige fået, godt og vel, lavet hele stedet, ikke godt spørgsmål? Eller, jeg har i hvert fald med Stye Blue PP. Hernede, der har jeg lavet nogle kister her til opbevaring af kaktus. Og så hernede, de her kister vil det så komme ind. Vi laver frem i næste episode, regner vi med. Da jeg kan se, at videoen har været den længde, jeg gerne vil have den. Så, ja. Yeah. Vi kan lige tømme alle de her kister, fordi Blue har været nede og dø i dem. Batman og Blue har hygget så meget, mens jeg har gået og arbejdet på det her. Kan jeg ikke sige det? Nej. Jeg har lavet intenst arbejde på det. Ja, så skal man jo sige. Nå, men Batman, skal vi slå videoen? Jeg vil lyst til. Vi vil sige mange gange tak, fordi I har set med den her video. Husk at smide like, subscribe gerne til kanalen. Og så ses vi bare næste video. God jul, og vi ses alle sammen. Hej hej.